Det var Tine, der sang, og Paul og Karl og to flemminger, der spillede. Kirkens fødselsdag kalder man pinse. Det var egentlig i går. Men I har jo også fri i dag, for man kan jo godt bruge to dage til at holde fest i. Og nu er vi så lige stået op og har en lang dag foran os. Det er ikke bare os, der er vågnet. Hele verden er ved at stå op, også dyrene. Thank you.
Når det er pinse, er der nogen, der står meget tidligt op, så de kan nå at se solopgang. Så siger de, at de skal se pinsesolen danse. Og det er rigtigt nok. Men det gør den hver morgen, for hvis man står nede ved stranden og ser på solen lige når den kommer frem, så ligner det, at den hopper oven på vandet. Ham, der har skrevet salmen, vi her hørte, han har nok stået en morgen og set solen stå op. Og så har han kommet i tanke om, at lige så godt det er, at solen er til, så alting kan leve, lige så godt er det, at Gud er til. At Gud er til er ikke noget, mennesker har fundet på. Det er først og fremmest Jesus, der har fortalt om Gud. Hvem er Gud? Hvad kan han og hvad vil han? Det er kun Jesus, der kan fortælle om det. Thank you.
Jesus var et menneske, der levede for 1900 år siden. Han var ikke noget almindeligt menneske. Man plejer at sige, at han var Guds søn. Det betyder, at han vidste noget om Gud, og at han fortalte andre mennesker det, han vidste. Han fortalte for eksempel, at Gud aldrig har fortravlt til at lytte til mennesker. Det er Mette, der synger om det. Alle har travlt, ingen har tid. Alle har nok at gøre. Alt hvad jeg gør er helt forkert. Ingen har tid at høre. Gud har jo tid, evighed har Gud, og han stille. Han trøster mig, når jeg har gjort ting, som jeg ikke ville. Hører du Gud, selvom du vil, alle de fejl jeg kan gøre. Så let, når du vil på mig høre. Jesus fortalte også, at det er Gud, der har lavet alting. Den næste salme, pigekoret synger, er en lovsang. Det betyder en takkesang. Den handler om, at alt det Gud har skabt, siger tak, hver på sin måde. Men det er ikke bare naturen, vi skal sige tak for. Det er også alle de andre ting, som vi har og bruger hver dag. Thank you.
Selvom vi har så mange ting, har vi alligevel ikke alt, hvad vi ønsker os. Og der sker også ting, som vi synes er forkerte. Samtidig gør vi også selv noget, der er forkert. Det snakkede Jesus også tit om. Han lovede ikke, at Gud ville gøre alting nemt for os, men han sagde, at Gud alligevel vil være hos os. Ligesom din far eller mor eller hvem det er, der passer dig, vil være hos dig lige meget, hvad der sker. Din far og mor kan kun være et sted ad gangen, men Gud kan være alle vegne på én gang. Han er nemlig ikke sådan en slags supermenneske, der bare er meget større end alle os andre. Han er noget helt andet. Han er ånd. Og det betyder også, at selvom der er mange mennesker i verden, så kender han os alle sammen. Det er nogle af de ting, som Jesus fortalte om, især til sine nærmeste venner, dem vi kalder disciplene. De var glade for at høre om det, Jesus fortalte. Men der var nogle andre, der ikke kunne lide det. Nogle troede, han ville lave krig i landet og selv blive konge. Andre syntes, han var vigtig, fordi han kaldte sig Guds søn. Til sidst fangede de ham og slog ham ihjel. Så blev Jesus begravet. Men næste morgen var han væk. Graven var tom. Thank you.
Ja, Jesus levede. Det var ikke bare nogen, der havde flyttet ham. Jesus var opstået af graven. Det var blevet påske. Jesus var altså blevet levende, men han blev ikke ved med at være sammen med sine venner som menneske. Inden han forlod dem, sagde han, at nu var det dem, der skulle fortælle videre om Gud, og at han nok skulle hjælpe dem med det. Og så skete det en dag, da nogle af hans venner var sammen i Jerusalem og ikke rigtig vidste, hvad de skulle gøre og sige, at Jesus sendte Helligånden. Den dag blev kirken til. Den dag blev det pinse. Det er i dag kirkens fødselsdag. Ånd er noget, der er, uden at vi kan se det, ligesom kærlighed er noget, der er, uden at man kan se den. Hellig, det er det, der er Guds. Altså er Helligånden Guds ånd. Det er den, som hjælper os med at forstå det, vi hører om Gud, nu hvor Jesus ikke er menneske længere og kan forklare os det. Det er også Helligånden, Guds ånd, der gør, at vi kan snakke med Gud, det som vi kalder at bede. Jeg leger med, pas på dem, dem jeg leger.
Alt det, som vi her har snakket om og hørt salmer om, det er det, som man hører om i kirken. Nogle af de salmer, vi har hørt, synges i kirken. Nogle af de andre er helt nye. Det er forresten ikke bare om søndagen, at der fortælles om Gud i kirken. Det sker hver gang, der holdes dåb, bryllup og begravelser, når der ellers foregår noget. Siden det første gang blev pinse, har mennesker fortalt det videre, som Jesus sagde om Gud. Nu har I også hørt det. God pinse. Det skal vi alle jo have ved at bo. Og basen i gulvet og går der en kop, så er det et knæ, hvor jeg kravler op. I det søde og tralle, man kan gulv fra alle og alle. Vi sender tralalalala, og vi råber hurra. Den er det dejligt at putte sig i. Min bamse må gerne få plads hos mig, mens kranen og bilen de hviler sig. Hurra, hurra, i min søvn og trælle, tak til Gud for alle.
Mogens Hansen havde tilrettelagt udsendelsen I dag er det kirkens fødselsdag. Salmerne blev sunget af Danmarks Radios lille børnekor under ledelse af Kirsten Milders og af Danmarks Radios pigekor under ledelse af Tage Mortensen. Og vi kan jo oplyse, at salmerne i løbet af efteråret udkommer på plade.